Pentium 2 med 7,5 millioner transistor. Kom, det er så Pentium 6 mikro, men nu har jeg skrevet, men jeg gider ikke flytte rundt, for dem har jeg skrevet ned, de her Pentium 2 kom der i 97. Der var Windows 95 udkommet, der kom Windows 98, kom i 98 selvfølgelig. Kom Windows Pentium 2, og hvilken grafikkort man brugte til sådan noget, det har jeg ikke, men det var nok nogle af de der, som de der Diamond, alt muligt, de hedder Diamond Stealth og Riva. Så kom Pentium 3 i 1999. Pentium 2 med 7,5 millioner transistor. 300 MHz, og så op til 460, lige efter, kort efter år 2000, der kom den første gang over 1000 MHz, og så 1 GHz. Pentium 3 var den første, der kom over 1000 GHz. Så der har vi Pentium 3 her. 9,5 millioner transistor kom i februar 1999. Op til 600 MHz, altså 0,2. Kom der ind 25. oktober, lige før 2000. Så der var en der, lige 8. marts 2000. Så det var den første, lige efter, kort efter 2000, når vi er oppe på 1 GHz. 1 GHz og 1,1 GHz. 1,1 GHz lige kort efter. Men altså, det var mega dyrt, det var mega dyrt. Så i 2001 kom Pentium 3 med, det var så 0,13 UU, eller 130 nanomillimeter. Det var så 18, så der kom sådan en forbedret Pentium 3 i 2001. Så det kan simpelthen det være, hvis jeg havde sådan en computer der, sådan en Dell-computer. Så måske meget senere, jeg har haft en computer. Pentium 4, jeg kan ikke huske, hvad jeg havde computer så. Jeg købte sådan en Dell-computer omkring efter, lige efter 2000, men jeg siger, hvis det havde været 2001, så har det jo stadig været. Det er så Pentium 3, det her. Så Pentium 4 der kom i, og så tog jeg, tror det har været sådan en Pentium 4, jeg har købt. Sådan en Pentium 4 der. Så kom Pentium 4 kom i november lige før 2021. Og der er mange, det er lige fra 1,3 GHz til 3, der er 3-4 forskellige. Der er mange forskellige af dem. 42 millioner transistor på den der 180, 500 millioner. 188 millioner. Der er både M og HT og alt muligt. Så det er en lang. Og de sidste af dem, de der preskots. Dem, sådan nogle kan man stadig købe. Der er nogle stadig, der er liggende. De er liggende i skuffer mange år. De er liggende, man kan købe i sådan nogle originale læsker og sådan noget. Så det var godt, hvis man skulle have sådan et PC-historisk museum. Jeg bliver nogle gange, man købte sådan nærmest for 100 kroner blåvis. 100-200 kroner, man købte sådan en splinterny original. I original æsker, sådan noget jeg har set. Så det vil være oplagt, men det, den kan ikke køre Windows 10. Heller ikke Northwood. Det er den der Prescott. Extreme Edition P
Den der Prescott kan køre, den kan køre Windows 10. Den, og den der Prescott 2M og den der Cedarmill 2M og den der, de tre der kan køre, de kører Windows 10. Så lige se, hvad står der. Nu skal vi længere ned. Pentium 4. Er det så Pentium 3? På den springer, den er sådan lidt rodet, den her liste. Pentium M. Jeg ved ikke, om det er Pentium 4, det der. Det kan godt være. Nej, det er det første original Pentium 4 på 1 GHz. Der står bare Pentium 3, det er bygget på sådan en arkitektur, der hedder Tolatin. Det er nok den. Så kom der Celeron også til, så Pentium M. Celeron M. Intel Core. Og så hopper den lige pludselig tilbage til Pentium 4. Pentium 4 med netburst 1,4. November 20. November 20, så det må være den. Pentium 4 kom 20. november. Og 42 millioner transistor. Og den der biler med det, som det kan Windows 10 ikke køre på, for den har ikke det der NX bit. Heller ikke en Norskut. Pentium 4i Prescott. Den kan køre. Den kan køre Windows 10. ...169 millioner transistor. Så er der den der Prescott 2M 90 nanomillimeter. Og så er den sidste, den der Cedarmill. Pentium D. Pentium D. Pentium måske, ja, Pentium D. Det er så ikke Dual Core, Pentium Dual Core, det er en anden, ikke? Så er der på en, der Pentium D og Dual Core, hvad er der forskel, det ved jeg ikke. Det kom i 2005. Med noget netburst mikroarkitektur. Så godt være, men nu har jeg åben, så den skal lige flyttes. Så må jeg godt være lige skulle have det der netburst. Lige ryk den væk. Det er dual core version af Pentium 4. En Pentium D 820 og sådan. Så der står der Pentium Dual Core og 2006.
Pentium Dual Core. Og det er så, det er ikke, det er noget andet Core 2. Det er noget andet Core 2 Duo, det er noget andet, så det er sådan lidt forvirrende. Og der er så Pentium D med 230 millioner transistorer, lavet på 90 nanomillimeter. Og 65, 300, næsten 400 millioner transistorer. Kom Pentium Dual Core, der de der. Var det så Xeon? Og så er det noget andet. Intel Core 2. Så de der Intel Core 2 Duo, så jeg ved ikke hvad der skete med der er de der, de er ikke med. De der, der er ikke, der står ikke noget med Pentium Dual Core. Det er deres Miku, jeg har ikke tid til at låne, jeg er ikke, fordi jeg vil løbe top. Det er deres, det hedder Jona, med deres 65 nanomillimeter Core 2 Duo til Pentium Dual Core, Core Solo, Core Duo. Men jeg må lukke ned, fordi jeg har skrevet ned der. Og så er det om Pentium navne. Og så de der, der er Intel Core 2. Det de dækker, de der, der hedder Core 2 Duo og sådan noget. 2006-7 stykker der. Ja, det hedder Core 2 Duo og alle mulige navne. Og Intel Core, det er dem, de bruger nu. i3 og i5 og i7 og alt det der. Det er dem, vi bruger nu op i 14. og 15. generation. Den sidste løsning. i9 og 14. generation. K, sådan ulåsning, det sådan, det koster 5.000 kroner og så. Så er der en liste af de der Core 2. Intel Core Processors, det er jo så også Dual Core Core 2. Og der er også en list af Pentium Dual Core, der er sådan en liste her også. Og list af Intel Pentium Processors. Den er med der. Nej, den har jeg her. List op Intel Pentium 4. Om det er den samme Pentium 4. Nej, det er så Pentium. Pentium 4, det er så Pentium. Så jeg skal lige glo på den. Den mangler den list. Det er ikke det samme. Det er Pentium 4 processor. Og det er så Pentium, som Pentium Dual Core. Nej, det er så bare, det er alle Pentium. Det er den der list af Pentium D. List har vi heller ikke. List af Pentium D processor. Så det der, det er simpelthen så rodet der. Så dem skal man bruge, hvis man skal købe samler på computerprocessor. Man bliver nødt til at have de der websider. Så jeg har skrevet ned, der de der Pentium D. De har selvfølgelig også Pentium D 800 eller andet. Og Pentium D 925 og sådan noget.
9,65. Så det vil lige have åbent der. Så man nåede vi til Intel Core 2. 300 millioner, der er de her, de Core 2 Duo, de der E6000 modeller. Core 2 Duo 6000. Og også 4000. Sat. Og 5 og 7, altså det er jo simpelthen så rodet, også 5000 og 7000. Og det er så Quadro Core. Der er det så ikke, men jeg har en liste, Core 2 Duo, det er så 8000, ser jeg også. De passer til det der Elgang. Så er der Quadro Core, Core 2, Quadro, 9000 sat. 9000 sat og 8000 sat. 7000, så det er jo så de laveste, så går de op. Og så lige pludselig så kommer Pentium Dual Core, den popper op der bagefter, kom det jo så op helt tilbage i 2007. Så den kommer så efter de der Core 2. Og den er langsommere, tror jeg. Den er Core, det er sådan langsommere, det er sådan en billigere model, den der Pentium Dual Core er en billigere langsom model end den der Core 2 Duo her. Jeg er rimelig sikker på, men jeg har sådan en liste af dem her. Så er der Celeron også, det er sådan en discount. Så er der også Intel Pentium, vi har den der Pentium. Den er fra 2010. De her G6950. Clarkstein. Så der står noget om den der Pentium der. Det er så om navnet og Pentium. Så de bruger ikke de der Pentium. Men det havde også nogle her, som kigger på en, det havde sådan noget, der hedder Pentium Go, men de er så væk nu. Så det var sporset, de har ikke de der. Det er noget, der hedder Atom. Så de der Atom, det er sådan nogle også processer, de bruger til sådan nogle, nogle der bruger lidt strøm, de bruger dem til notebook, som billig nogen. Det er Atom P. Den nye Intel Core Ultra. Men jeg tror det er til bærbar computer. De har Intel Arc, sådan noget Iris. De har indbygget sådan noget grafikprocessor. Det der Intel Core Ultra, jeg tror det er til bærbar computer. De sparer strøm og sådan. Jeg tror det er til bærbar computer. Det er ikke, der er ikke, du ikke kan få sådan nogle Ultra i9 Ultra sådan noget til desktop computer, tror jeg ikke du kan få. De har det der en Arc, de har lavet sådan noget. En ARC-grafik, noget nyt. Men jeg tror det er så til desktop, men det kan jeg jo så klikke på, hvad den siger. Hvad er det til? Det er ikke til. Og det tæller mobil, mener mobil. Så man lige kan man kigge på produkter. Intel Core. Intel Core i7.
produkter. Desktop. Så man kan ikke få i7 Ultra. Så de er så kommet, det er et år siden de er kommet. Så lad os lukke det ned. Det er en liste jeg selv bruger, så det er dit første kom forfra der, så starter den med første generations. Starter den forfra, så går den første, anden generation, første af de der Intel Core, første generation. Og anden generation. Anden generation. Sandy Bridge. Så er der lige pludselig en Pentium mere der. En Sandy Bridge Pentium. Så der er altså meget af det der Pentium bruger det ikke, men der er også noget der hedder Pentium Gold på et tidspunkt. I7, så der er også Pentium G, de der G600 modeller. Nu er vi ikke mere, også lærerne så. Nej, det er nok det der Pentium Gold G, det står nok for Gold. Pentium Gold 600. De var der ikke så mange år siden. Man kunne købe, man kan stadig købe dem på eksempel på Phoenix computer, du kan købe sådan nogle Pentium GG modeller. Så har jeg der så helt op til 60 G870 3,1 GHz fra 2012, så det er jo så 13 år, 12 år siden. Så du synes ikke, der kommer ind, men det er den liste, som jeg bruger selv. Jeg bruger den, jeg kan lave noget, og se nu lige stille den der. Vi starter der, vi kom der, så det er dem, jeg har skrevet ned, de her. Jeg har skrevet ned alle de der. Her til. Og så nåede jeg til LG. Jeg nåede der til. Nu er der ikke mere tid, fordi nu er der ikke mere strøm. Nu må du stoppe. Nu her til. Skal lige skrive det sidste nu her til. 56, jeg har skrevet 56 ned. Jeg har et papir klar, men jeg gider bare ikke mere i dag. Så skal lige skrive herfra op til. Så der går bare lige at skulle åbne. Lige åbne, hvor jeg kan se, hvor langt der er. Lad mig lige duplikere den her igen. Nej, jeg vil lige duplikere den der. Duplikere. Og den der, så åbner vi lige sådan en Intel igen eller et eller andet. Så kan jeg se, hvor langt det mangler. Og så når vi til LGA dertil, så mangler lige, jeg mangler lige at skrive det ned. Og så skal jeg lige fjerne det sidste, hvad jeg lige gør. I aften på klokken er så 11 nu. Så med det må jeg lave noget, når jeg har læst alle de der Intel-processer, må jeg lave noget video igen om 14 dage eller sådan noget. Jeg har tænkt mig at lave en video på dansk efter hver gang. Jeg har læst, må lige finde ud af, hvordan jeg skal gøre det.